Rotationsprogram bekræftet. I en nyligt foretaget sonarscanning af havbunden optog videnskabsmænd en lyd, som aldrig før er blevet hørt af menneskeører. Hold op, krabbe! Få det til at holde op! Fra Paramount Animation og Nickelodeon Movies. Hvem vil have en krabbeburger? Den hemmelige krabbeburgeropskrift, den er væk! Uden den vil vores samfund gå totalt op i limningen! Overreagerer du nu ikke lidt? Velkommen til dommedag. Jeg håber, I kan leve. For at redde deres verden. Jeg kan lukke krabbebøger deroverfra. Fra overfladen. Okay, alle birollefigurer kommer med mig. Må de tage op til vores verden. Hvad er det her for et sted? Måske vil han der det hanse klode. Han har fem hoveder. Hængiflos. Hvis I spiser alt det, så vil jeg energi nok til at løbe hele jorden rundt. Hvor længe var det sukkersok? I 2015. Krabbeburger. Hvad laver du med min opskrift, du mener? Min opskrift. Det sker, når jeg bliver nervøs. Angrib! Man kan kun standse en superskurk. Nu nakker vi ham. Ved at blive superhelte. Se lige her. Jeg er en gud. Hvad er det for en diabolsk ting at snakke? Svampebob! Patrick. Sig noget, makker. Jeg ser et skarpt lys. Er det her bedre? Meget. Tak for det. Svampebob. En rigtig landkrabbe i 3D. Retfærdighed bør serveres iskold. Måske skulle vi have valgt en anden superevne til dig, Patrick. Kommer snart.